Ishøj Kommune har i det seneste stykke tid haft en årlig tilbagevendende kampagne Ren By, Rar By, som gør opmærksom på de problemer, henkastede affald skaber. Du har måske lagt mærke til udstillingerne i bycentret og skiltene rundt omkring i kommunen. Kampagnen sluttede torsdag den 10. oktober med prisuddeling til vennerne af billedkunstkonkurrencen samt impro-rap med Per Vers og gratis popcorn i Ishøj Bycenter. Kampagnen den går kort og godt ud på, at vi gerne vil nedbringe mængden af henkastet affald i byen. Simpelthen fordi det for det første er meget skadeligt for miljøet, at der bliver kastet affald. For det andet, fordi alt det affald, der bliver samlet op, og det er heldigvis det meste, det koster kommunen i omegnen af 3 millioner kroner om året. Det er simpelthen for meget, og det skal vi have ned. Så prøver vi at gøre opmærksom på problemet uden at skælde for meget ud. Og det gør vi ved, at vi fortæller folk, at der bliver gjort rent, og at de fleste rent faktisk er rimelig gode til at rydde op efter sig. Vi mangler lige det sidste. For at få opmærksomhed, der har vi bedt børnene i 1. til 5. klasse om at lave noget billedkunst. Der er 14 klasser, der har bidraget med billedkunst. Og her til morgen, der blev der uddelt priser. 1., 2., 3. pris og en juryens specialpris til 4 klasser i Ishøj Kommune. Om formiddagen var der prisuddeling i byrådssalen for vinderne af Ren By, Rar By billedkunstkonkurrencen. Vinderne blev 5. B fra Gildbroskolen. Her nu, der laver vi ligesom en kulmination på det hele, hvor vi har gratis popcorn, vi har gratis rapkoncert med Per Vers, vi har uddeling af badges, og man kan selvfølgelig se nogle af kunstværkerne her. Man kan også se nogen på biblioteket og på torvet foran biblioteket. Per Vers skabte en god stemning blandt de fremmødte og inddrog alle, som havde parkeret sig ned på Lilletorvet bycentret. Jeg vil bare sige, at jeg har fået lov at sætte dig vagten til at larme. Jeg skal ikke være vagt, for han kommer og banker jer. Alright? Så er vi i gang. Jeg har lige haft den tårnhøje ære af at afslutte kampagnen Ren By, Rar By, som skal gøre Ishøj opmærksom på vigtigheden af at rydde op efter sig selv. Det er bare det, jeg vil gøre. Det er ikke fis. Nu ender jeg på Instagram sammen med Louis. Super fedt. Far var lige ved at blinde. Men mig og Louis, vi lavede peace-tegn. Jeg gjorde det, jeg altid gør, nemlig ikke at vide, hvad hulen jeg skal sige, før jeg står på scenen. Man kalder det freestyle. Det betyder, at det er improviseret. Normalt så får man et enkelt ord kastet op, og så skal man battle med det, eller gøre et eller andet med det. Jeg fik så måske 50 ord på en gang, der alle sammen lå i en spand. Tomme flasker, plastikposer, papir og påskeæg. Jeg tror, Hasse har været ude og påvirke jer. Og den tredje. Der står hundelort på græsset. Yeah. Og så prøvede jeg at lave en historie ud af, hvad der ville ske, hvis alle de ting, der stod på sedlerne, de blev smidt på gaden. Så det var ret abstrakt. Aftensmad med svær. Og det er ikke en sludrende ting. Nej, det er ligesom det, at man får helt Gud i sving. Hvad det, jeg siger, i slud og sne og bling, så skal vi spise livets pudding.